Det er den 20. maj, og jeg befinder mig i et af Danmarks største skovområder, Loevenholm skovene på Djursland, og er på vej ned til en skovsø, der hedder Langsø, som er meget ukendt og derfor meget ubefisket. En sø, der ligger midt i Loevenholm skov. Og det springende punkt, det er, om der er fisk i den. Grunden til, at man kan sætte spørgsmålstegn ved det, er ikke på grund af forurening, men fordi at det er meget brunt, mørkt vand. Og der kan man måske komme i tvivl om, hvorvidt det er for surt til, at der kan leve fisk. I Sverige er der jo en del skovsøer, hvor der er rimelig surt og mørkt vand, brunt vand, hvor der er aber og geder, men jeg kan ikke vide, om det samme er tilfældet her. Jeg har været hernede nogle gange uden at se spor af fisk, der ringer i vandet. Men prøv en gang til for at se, om man kan se tegn på fisk. Altså det er så punkt 1 og punkt 2. Det er jo så, om man kan få lov til at fiske. Det vil være noget af det mest jomfruelige, ubefiskede vand i Danmark. Man kommer til at døbe snøren i, hvis det er sådan, at man må og kan det. Men lad os lige gå ned og lure på, om der er noget tegn på fiskeliv hernede. Langsø på Djursland i Loevenholm skov. Nu lusker jeg mig lige så stille ned til vandet her, for at se, om der kan spores tegn på fiskeliv. Det er jo men næsten umuligt at sige, fordi at en diskret bestand af ørred eller geder kan jo sagtens trives og leve i den her sø, uden at man lige kan få øje på det fra vandkanten. Den hedder Langsø, fordi at den er lang og smal. Det siger sig selv. Nogle steder er den måske 100 meter bred og sådan et par kilometer lang. En klassisk skovsø, der overhovedet ingen bebyggelse af nogen art omkring. Jeg var engang i vinters, hvor der var totalt isdækket, og hvis man ligesom kan få brudt koden og få lov at fiske, så er der også mulighed for isfiskeri, såsom efter aber. Det har været tåget i nat, og disen har ikke lettet endnu. Og i ægte svensk skovsø-tradition, der er jeg også ved at blive spist af myg. Så det hører til den ægte skovsø-stemning. Men er her eller er her ikke fisk, og er det muligt at få lov at fiske her? En indikator for om vandet er egnet til fiskeliv, det er jo, hvis man kunne få øje på hundestejler eller dafnier eller andet liv, der er fødegrundlag. Nu kan man sikkert ikke se det på kamera, men altså hernede, der kan jeg se det, der hedder cyklops. Og jeg kan se rester af myggelarver. Og lige her er vandet overhovedet ikke så brunt, som jeg havde stillet mig selv i udsigt. Og det vil sige, at chancerne for, at der har fisk hermed øget med nogle procent set i mine øjne. Altså det, der selvfølgelig kunne være en klar indikator for, om der var fisk, det var for eksempel, om der var spor af odder langs med. Der er en vildveksel rundt om, men altså
Det går jeg næsten ud fra bare af rådyr. Ja, det er jo en rigtig dejlig skov. Loevenholm skoven er fondsejet. Og det vil sige, at det er en privat skov, men ejet en fond. Jeg skal lige prøve at gå ned til vandet herovre. Sådan en morgen vil man i nogle søer ligesom kunne se aktivitet på overfladen. Faktisk ligesom hernede, hvor der er en svagt undulerende bevægelser. Jeg vil ikke kalde det bølger eller kølvandsstriber, men der er en lille smule langbølget uro i vandet, som typisk opstår, hvis der er en skal eller en anden fisk sådan i 2 kilos klassen, der møver rundt nede på bunden. Og lidt det samme herovre. Hvis det var på gyngende mosegrund, så vil man sige, at det er fordi, at jeg tramper. Men der er lige præcis den der sådan lidt undulerende bevægelse, men jeg er overhovedet ikke sikker. Nogle gange er man slet ikke i tvivl. Der kan man se, at vandoverfladen er levende, uden at sådan kunne sætte en finger på lige præcis, hvor fisken er. Men man har en klar idé om, at der er aktivitet under vandet. Det, der også gør søen her interessant, det er, at der ikke er siv omkring overhovedet. Og det vil sige, at det er faktisk muligt at komme til med en fiskestang. Så den er lidt spændende, den her Langsø. Det er noget af det mest jomfruelige fiskevand, man kan forestille sig. Men jeg vil lade oddsene være åbne. Jeg ved det ikke. Der er ikke noget, der ringer nu, og der er ikke specielt mange flyveinsekter i overfladen, som i givet fald aborre eller skaller vil gå efter, hvilket de jo heller ikke så tit gør. Så oddsene er åbne med en pil opad, i det vandet langt fra så brun, som jeg havde forventet, og fordi at jeg har konstateret, at der er fødeemner for fisk, de der cyklops og myggelarver, og hvis der er det, jamen så må der også være fisk. Så det handler om, det er at få lov til at fiske. Loevenholm skoven har en hjemmeside, og der er kontaktadresser på skovfoged og andre, der har med offentligheden at gøre. Det er jo forsøg ved at gå den vej. Også måske foreslår man godt betale for det. En anden mulighed er måske at finde ud af, hvem der har jagtretten, og så snakke med de jæger, der er, og få sådan en aftale.